Så. Nå, hej, hvad så? Hvad så igen, ma? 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 Cheers! Okay, Mathias, vi påner dem. Vi påner dem så meget. Vi påner dem. Ved hvad, jeg tror jeg lige gør sådan her. Jeg tror ikke at du kan høre mit lol, hvis jeg lige gør sådan her. For fanden. Det burde du i hvert fald ikke. Det burde du i hvert fald ikke. Hvad? Ja, vi har den gode side. Nej. Ja, men er det ikke sådan? Hvor der faktisk ikke engang... Nej, det er så for fanden lige meget, hvilken side jeg har. Er det ikke lige meget, når det er den her, at hvilken side det er? Synes du, jeg skal købe den der ring, der giver 35 og 6 mana? Nej, jeg bruger jo ikke mana. Jeg ved bare ikke, hvad man skal købe. Jeg kan føle, at jeg skal skrue ned for dig. Kan du se, at jeg har en mega stor hoved? Jeg vil bare gerne ud, mand. Jeg vil gerne ud af det her fængsel. Okay. Nej, det skrev jeg jo. Hvorfor er det så fucking langsomt? Kom nu. Nå, jeg skulle aldrig. Hvad sker der, mand? Fuck, de skade. Hvad? Nej, jeg har ikke. Det er vigtigt for mig, at vi har de her perioder, og at vi er sammen og har en struktur, fordi det hele det løber sammen, og man har en god. Hvordan gik det? Det var helt sikkert. Ikke fint nok. De var ikke så mange i dag. Det var kun viden, og så... Fuck, de har jo alle dem der, mand. Jeg går ned og tager den der. Jeg tror, Svend havde været derinde. Jeg har været fra Korsnedergård. Altså, jeg har en kæreste, som... Så er det også, det er ikke... Det er rigtig dejligt. Jeg tror ikke, at den slags piger hænger på træerne. Det er i hvert fald ikke i Jævland, der siger det. 90% af det, vi taler om, det er dyrevelfærd og vores far, og vi kan blive over et eller andet lovforslag omkring Ja. Det er sådan, der er efter det. De ting, der lige beskæftiger os herude, som er vores samtale. Så det skal vi tage med min mor lidt senere. Fuck, han skader mig, mand. Vores fællesskab i det ude. 25. Det er sådan. Nå. Og lige til den der. Har du ikke? Du ligger på det. Ja, du ligger på det. En eller anden mor. Hvad? Jeg ligger på det første. En eller anden mor. Og hvad fuck ligger jeg på? Det var bare en, der de der pointer. Og vi siger hej, mor. Jeg er allerede Hvad? Kokmau er 1 for de andre så. Og Kha'Zix er... For vores hold er Kokmau den bedste. Der er ikke noget valg her. Jeg kan godt lide ved ung, men nej, det er fint. Så vil jeg ringe til familie. Så synes vi bare slider nogen, der går. Det bliver det kun en båd, der går over på den anden side. Nej, vi tager det stille og roligt. Jeg tror min ofte ved det. Jeg har ikke set det. Jamen, man bliver jo mere ved voksen. Nu er jo flere 24 unge. Så de er ingenting, fordi at man
mange dem, jeg Og hvad taler Simon med, Bogen skal hun have lavet? de går mine forældre. Det skrev hun ikke. Men jeg synes ikke, det er nogen indtryk. Det jeg føler selv, jeg har noget kapacitet og noget til at... Jeg kan i hvert fald godt kommunikere med dem, og jeg synes, det går fint. Jeg har bare opgraderet mit alt. Nej, mit Q. Det kan ikke tage sig kapit på den der baner, det går ud af. Hvad? Det kan ikke tage sig kapit på. Hvorfor? Jeg bruger man så hurtigt. Ja. Og der bruger man langt. Nej, hvorfor kom ja, vi mister sådan pænt hurtigt. Tror jeg ikke for meget på det, men jeg håber, at jeg er lidt nervøs for, at det går alt for godt. Men nu må vi se. Men det kunne også godt komme så godt brugt. Jeg har ikke alt. Hvor jeg egentlig er nu. Det var jo dog, når man der der. Og det er egentlig er nu. Og jeg synes, jeg får låst en i hvert fald. Og det er de også med. Hvordan kan man låse en? Man er ikke låst, men det er bare, at man har fået. Man har haft en meget lang tid på scenen hernede. Men de har også få låst den her over det der. Nu har det... Hvordan fuck kan de... Er de der ringe låst? Ja, den er ikke låst, det er bare godt, man har det. Jeg tager den herovre. Og hvad gør det? Jeg tager den her. Nej, det der skjold. Hvordan kan jeg gøre sådan, der kommer lås? Hvad når du kommer til meget langt? Der er en fra USA, der har vist interesse for de her embryoner. Så det håber jeg på, hvis det bliver for noget. Fuck, hvis han ikke brugte dolt hele tiden, så vil jeg godt kunne have nakket ham. Kom nu. Kom nu, kokmag. For fanden din Det er møl. ikke til at sætte bevis på det. Det gør jeg heller ikke, hvis jeg er meget på scenen. For flere grunde til, at jeg hele tiden. Når jeg skal på. Okay, det ser ud til, at vi kommer til at tabe. De fører bare med over 100 mand. Det er godt det der. Tag den der. Hvem skal have den der i midten? Godt fjord. Hvorfor har jeg det der over mig? Kan du ikke se det jeg har? Det ved jeg sgu da ikke. Der står for completing a quest. Man, jeg får increased damage nu, fordi jeg har completed quest. Fuck, hende der skader, mand. Det er da helt vildt. Okay. Jeg har en meget god... Lol, jeg har magisk resist, når jeg bruger det her. Når jeg bruger mit E. Nej, jeg har kokmag taget den. Det er sgu ikke godt, guys. Hvorfor fuck skader de så meget? Jeg har sgu ingen chance for at leve, mand. Jeg prøver bare at flygte. Hvilken score har jeg? Okay, jeg har en 5-4. Og jeg ligger på 3. Hvad? 3, mand? Fuck, hvor sygt. Tager jeg egentlig. Ja, det gør jeg så. Jeg er altid så uprofessionel. Ja, du kan ikke købe mit lol, kan du?
Og lige Heimer, han er bare ikke i tænder i den her med, han ligesom noget. Han står jo bare der og snakker om den her. Ved du hvad? Fucking nok ham, mand. Men det er bare, han har de der bokse jo. Nå. Ja, det kan jeg se. Men nu er der noget, der hedder... Bare flasser det hele! Bitch. Fordi så kommer Evelyn på A. Evelyn og Kog'Maw og... Kom så, mand. Evelyn og Kog'Maw. Hvad laver... Hvad fuck? Hvem er det, du mener? Evelyn og Kog'Maw. Nej. Vi bruger den her bankret. Men vi går sammen. Ja. Kan han godt lade være med det shit der? Bare tag den, jeg skal nok. Jamen, den går jo bare til den, der gør det. Går jeg til mig og Kog'Maw i forhold til ham her. Se, nu går Heimer op i top igen, Simon. Shit. Det eneste, han gør, det er bare at gøre det. Fiora, hvis hun brugte alt, så tror jeg godt, hun kunne have fået det. Kom så, Mathias. Jeg ved godt, jeg er en lille smule... Ej, du skal nok bare lade være med at gå efter dem, så er den pænt meget. Jeg kan godt lide, at jeg skal køre sådan lidt tanky. Hvor lige han bliver også. Ej, lige med. Snakker jeg. Mindre der er en, der hedder Simon, som der også kommer. Jeg synes i hvert fald, at vi klarer den sådan rimelig godt. Godt det der. Vi skal bare nakke dem. Det er jo til, jeg sagde, jeg skulle lige have hørt så. Ja, pas på. Fuck, det får meget heal. Han er vist godt egentlig bare det værd, fordi jeg har livestream jo. Okay, der kommer med en bagfra. Og det sætter. De har låst den der. Den der. Har du? Okay, du har så på katter? Okay. Det ser du så lidt for sent. Jeg tænkte ikke på det, jeg tror godt, vi kunne nakke det, men jeg så ikke, det er fordi, jeg så ikke lige, at Evelyn kom. Hvis hun ikke kan komme, så kunne godt nakke de 200. Vi vinder overhovedet ikke den her. Nej, det er vores første gang, vi spiller det. Hvad gør den der egentlig? Den er rigtig. Ja. Jeg tror, det bare er tegn på, at man har haft den i meget lang tid, og så... Godt lidt vand pis. Prøv at se. Der har jeg igen der ring. Jeg ved, man. Jeg skal bare kigge, så jeg kan få den der op og køre. Så jeg får noget mere armor til noget. Jeg går op og tager den i midten. Jeg går bare med, jeg tager de. For eksempel det er det. Bare så vi går sammen, det kan ikke gå lige ned til sådan en bane. Jeg har en 3-5 har du. Har jeg en 5-7? Kom så. Jeg kan hedder. Synes du skal bruge sådan en bare et forslag. Kom så. Tag det der. Kom nu. Jeg går ikke så meget op i byen, fast ligger på, jeg går bare efter det. Ja. Vi skal bare blive ved en og så beskytte den, fordi vi lader altid en være. Jamen prøv at se, nu har jeg med dyr, så han går godt ud den op i toppen. Er du klar? Vi går over og tager den, er du klar? Du tager lige den der først.
Så tilfældigvis var herinde, og det vidste jeg sgu ikke. Kom så. Så det burde vi tage, når det er der. Katja, hun kommer og bare bliver væk. Er du sikker? Der bliver bare vildt. Du kan du ikke finde det væk. Jeg ved godt, det bliver, tror jeg. Jeg tænker sikkert, du får en her. Jeg tror ikke, på grund af Reimer kommer. Pas på, fordi han skader meget. Det er bokser, det skader. Og hun går selvfølgelig efter den. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal på telefonen. Nej, blue boots, mand. Jeg skal have boots. Ej, de er gode nu. Hvad? Okay, jeg tror, at du er lidt mere fedt end mig. Jeg var lidt fedt, jeg er på en nu, og jeg har også gået det mange. Kom. Hvor du venter, når du går den der vej. Nå, jeg går top så. Ind og nok, kasse. Hvor man imod dig. Der hun kommer nu. Godt du får det. Simon kommer i går på nok med den top. Jeg tager lige de der heals. Det var jeg tager lige den der rum, så bare tager lige de og mine, så får det live score. I den her bane er det godt at live score, tror jeg. Bare godt tage. Det er der hul. Og nu er minden så med. Så går det bare ekstra hurtigt. Jeg ligger nummer 2. Og så går vi videre. Nej, jeg aldrig går den. Altid går jeg den her. Ligger jeg to... jeg ligger på sidste plads. Nej. Jo. Er det går nogen vej? Og så møder jeg til hej. Er det en her herovre lige ved hovedet? Det er anden gang jeg møder en herovre. Og så tilfældigvis. Bare tag den der. Tag den der. Ja, men det er ligesom... Nu er Katja lige død. Katja er død, og Evelyn og Heimer, de har det 100 sekunder. Det kan godt være, at vi vinder det her. Ja, hvis vi vinder, det runder også to. Lige siden jeg fandt ud af, at det var sådan. Så det var fuldstændig det. Nå. No SS. Tak. Jeg troede, jeg... Og så sætter den af til sådan en pæn gruppe. Jeg vil bare kigge mere med, hvad jeg vil have. Okay, hvor... Jeg ved ikke, hvad jeg vil købe. Jeg tror, jeg køber... Spell Wamp. Og så køber jeg sådan en. Jeg tror godt, du ved, hvilken en jeg mener. En, man også skal købe til Jax. Og den der, jeg ved ikke godt, hvilken en det er. Den der... Det er den der attack speed en. Den der røde til mig. Jo. Klokken er 16 minutter over 9. Danke. Ja, det er bare sådan. Danke. Jeg skal bare lige have min... Det er jeg glad. Fuck mit... Wow. Mit er i skader. Der er jo nogen, der er lige en, der mangler ikke. Sådan her. Se, Simon, vi vinder nu. På grund af os to. Vi er bare spurgt, at den er ikke vigtig. Og når der kommer nogen, nakker vi. Ligesom der. Okay, den der nakker vi så ikke i. Men vi dør altid på grund af, der kommer nogen. Sygt at se den der tand der. Nej. Det er ikke særlig godt, det der. Det er overhovedet, at de tager den der. Jeg har aldrig haft det godt.
program fra den virke. Jeg går ned og tager den. Skal vi ikke? Okay. Jeg bruger altså gode for at få smuttet det op. Så kan du have brug for det. Vi er nødt til det, ellers så taber vi. Der er ingen der defender den der. Oh my god, det mener han bare ikke. Ja, okay. Hvad siger de det der? Jo, efter det her, så skal jeg tage sådan en game af Voldbelheimer. Nej, de har 3. Ja, men de har mindre point end os. Ja. Det vil man døde. Der er ikke nogen spørgsmål, der du døde Heimer ikke. Ja, for nogen er bare sådan givet det. Jeg køber bare lige en lysdrik igen, bare for noget med dem. Nu har vi mindre end dem. Okay, Simon, jeg kommer over til dig. Pas på. Så står Heimer, eller kommer over bare ind, så dør jeg. Okay, tæt på. Jeg tror, vi taber nu. Jeg er død, så jeg kan ikke komme over til den der helt over, som jeg har været tænkt på et tal. Og der skal man overleve. Godt, Simon. Okay, Simon, nu prøver vi bare det her game. Er du klar til at gå? Ja. Jeg tror, vi taber nu, mand. Bitches! Godt, kok mig af. Nu går jeg ned og tager den dernede. Vi er kun 6 tilbage. 5, 4, 3, 2, 0. Fedt. Skal vi tage en mere? Det kan vi godt. Nå, vi ses, guys. Det var bare lidt sjovt nok. Ja. Mathias, sig farvel. Farvel! Farvel. Yes. Yes.